output-wise, så mange andre stats måske var bedre end anden. Jeg er jo helt grøn i grønne tanks. Jamen, dem kører jeg jo faktisk en del i. Ja. Den har jeg ikke de bedste stats i, så dem vil jeg gerne arbejde lidt op bare på winraten. 49, det kunne da være meget værre. Jamen, jeg praler, hvad jeg kan carry på en scout. Den er altså ikke så nem at køre som MT25, vil jeg sige. Hvorfor ikke? MT25 er meget hurtigere. Og meget mere manøverdygtig. MT25, det er bare den bedste scout i spillet. Slut. Ja, bum. Så er det vedtaget. Jeg har uploadet 4 GB data og så videre med min stream. Sådan. Hvorfor sætter du stream? Fordi det har jeg ikke gjort meget før i tiden, så ville jeg gerne i gang igen, så nu havde jeg lige passende pause til at kunne teste min nye opsætning. Det havde jeg lyst til. Så er jeg nødt til at spørge, hvad får du ud af det? Ikke noget. Hygge. Der er en masse bekendte, der sidder og kigger, når de sidder og stener. Tilbage startede det ud, som om folk var på arbejde og kedede sig, da jeg ikke selv arbejdede. Så sad jeg bare og streamede. Og så fik jeg stille og roligt, så fik jeg bekendte, kan man sige, eller faste seer rundt omkring fra diverse lande. Så bliver det jo bare sådan en hyggeklub, mere end så meget andet. Jeg får ikke, altså, det er hverken noget økonomisk eller på anden vis, men det er ren hygge. Jeg kan aldrig finde ud af, hvor det er smartest at placere sig henne i den her. Så meget til. Der, jeg hopper altid ned til stranden. Der er næsten garanti, jeg ikke længere 9-7 eller nede af fjorden. Så meget til, så du kører ned i A1 der og holder, eller? Ja. Ja, okay. Hvad er du for på mission på, Moloch? Lige nu der er jeg lige startet på Artemis-mission. Men i... Ellers har det været medium og heavies. I hvilken tank? HTC'en skal jeg gå efter nu. Hvad er det? Det er nummer 2? Den efter stuken eller hvad? Ja. Lige nok. Ja, så langt er jeg slet ikke. Jeg lige skal se, om jeg kan smide et bolche ned i hovedet på den der Object 263, der kører dernede bare. Ja, det kan jeg godt. Det kan jeg godt. Så flytter han. Pis. Så er det tid til at lege med en 54. Lam. Nu kommer der så en I7 dernede på stranden. Hvad så? Han legede vist lidt mere med dig, end du med ham. Ja. Men han er væk. Ja. Jeg hopper altid også i den anden ende. Der hopper jeg altid ud i K2. Og står ude i vandet. Med Arti. Ja, okay. Der er med gode vinkler, eller hvad? Ja. Du kan se en hel masse rundt omkring, plus det er meget, meget sjældent, du bliver spottet. Det er også meget sjældent, at de kører der arti. Skal vi til at dække og lege med at counter arti? Perfekt, du lige de-tracket dem. Yep. Farvel og tak. Ups, nu bliver vi altså upopulære lige om lidt, tror jeg. Det tror jeg. Jeg tror lige, vi kører lidt ned ad bagvejen her. I øvrigt, jeg fik et godt råd af en Tesla, så, til de her arti-missioner. M44. Ja. Den sprøjter granater ud hele tiden. Og så okay. Har den jo kun 280 i HP, så dem der, hvor man skal lave 4 gange ens egen HP, det er jo ikke noget problem. Nej, det er rigtigt. Det er sgu da ikke det store problem. 4 gange, det har jeg da lavet nu. Ja. Og så til den næste, skal du have 5 gange. Han er partyjagt, ham i femmeren. No shit. TD-mode. Ja, jeg plejer at drive-by arti, det er altså den rigtige måde at gøre det på. Den her...
Hvad hedder det? 55'eren her, den er sådan ret hurtig, så man kan bare køre rundt med den. Skal vi overraske ham? Jamen, jeg er lige rundt om hjørnen. Åh. Oh. Hvad siger du, Molok? Hvad for noget? Hvor meget har du tilbage? 28. Giv ham en bønne. Er du klar? Og kom bare fra trækkerne, kom bagved. Ja, det er fint, så presser han. Så skal vi bare rundt ja. Her. Vent lige på, at han kommer rundt om hjørnen, hvis I kan. Prøver. Der har han lige skudt. Nu kommer vaffen. Oh! Kraft, det er med godt. Get rigt, mand. I er oppe og kæmper os. Der er kun ham i A7'en på fuld go tilbage. Han fik da også fuld force af den der granat. Det var da ikke meget, han blokkede. 1800. 1850 er max damage, jeg gav. Ja, 1899, så det er rigtig godt. Det er okay, what mechanics, man. Ja, men det er sgu ikke sikkert, at det er max damage, du har kigget på. Det er jo, hvad de blandt andet også siger i gennemsnit og sådan ting, ikke? Nå, jeg holdt bare over granaten, der plejede bare at stå den der flat damage i toppen. Ja. Nå, så er det bare med I7'eren tilbage der. Fordi du skal også regne med, at hvis du, hvis du for eksempel rammer en maus eller sådan noget i, med den 2700 HP, og du rammer ham i hans ammo rack, og den eksploderer, så laver du 2700. Ja, det er klart. Bor du nogensinde armor piercing? En gang imellem. Kan vi tage, så jeg tænker bare, fordi der er så meget load tid, så altså, inden du først får skiftet, og jeg skal efter dig, så er det jo... Altså det, du laver mest af på de armor piercing, det er egentlig critical damage. Ja, okay. Ryger lige igen. Den kommer bare falde ned som sådan en pil, og så ryger den lige igen uden at eksplodere. Jeg ramte en maus lige på frontskallen, skulle jeg sige. Nå, der fik jeg da en accommodation. Der fik jeg min Wit Honor på endelig på den sidste martelhed.